at min krop kan korte ham ned, og kan sætte noget fart på og korte ham ned igen. Uden at gøre noget. Og min pjat, som er langt fra perfekt, fordi det tager lang tid at øve. Kom. Og jeg er her, hvor jeg ikke har noget tår på, ikke rigtig har mulighed for at hjælpe ham. Men den er på vej. Gør, at jeg skal korte ham ned, og jeg skal bede ham om at løse noget fart. Kom. Så jeg korter. Så den er ikke perfekt, for han er ikke lige, hvad han gør det. Og når jeg er hernede fra jorden, så kan jeg også meget bedre, fordi jeg er skæv og blind og døv i den ene side, så kan jeg bedre se, om han arbejder rigtigt. Jeg kan bedre se, om han har forståelse for det, jeg gerne vil have ham til. Nogle gange, når vi sidder op på hesten, så er vi afhængige af, det er fuldt med, så er vi afhængige af, at hesten, at vi har en underviser, der står dernede og siger, eller